Hej, jeg hedder Lone, og jeg begyndte at sminke ansigter for over 20 år siden. Jeg har før lavet klassisk tegning, men jeg synes det med, at man kunne kombinere et udtryk i ansigtet og sådan en maleri, det var mægtig sjovt. Men jeg bøvlede med, at sminken blev ikke dække ordentligt, og streger blev ikke pæne, og det havde ikke rigtig ordentligt flow. Så jeg testede materialer og teknikker og sminke for at finde ud af, hvorfor det ikke virkede, det jeg gjorde. Det gik efterhånden bedre, men jeg mødte rigtig mange, som havde en lille frustration over, at de bare ikke kunne få den ansigtsmaling til at ligne. Måske du kender det selv. Du har et barn, der rigtig meget gerne vil have et bestemt design, og du har sminken og penslerne og det hele, men det vil bare ikke ligne det skal være. Her på siden vil jeg hjælpe dig med tips og tricks, fordi tit så er det små ændringer, der kan gøre en stor forskel. Og vil du gerne høre det hele samlet, så kan du skrive BOG i kommentarfeltet og få tilsendt information om min nye bog, Håndbog i ansigtsmaling 1. Jeg ser frem til at høre fra dig.